kan sidde ud, okay? Ja, det er så kan det, du skal stå nu og hæste det op! Og vi får leve, blik! Bare ikke, jeg skal på sral skoro! Ki? Či ne bi zavio levo, bi se zaleto tebe! Ile oni, pas! Remember. Je niko ga ga trebi. Male, pomahno, otvara. Male, pomahno! Tri, dva, evo, gremo! Ampak 120 pa v šiki, ja.